I næste afsnit af Campinghygge, der skal du glæde dig til at møde Christel Pixie, som er mest kendt for sine virkelig skønne og vidunderlige kager. Men rent faktisk, så er hun også helt vild med at rejse, og det er noget af det, vi skal tale om i programmet, både yndlingssteder i Danmark, men også yndlingssteder i udlandet, og hvorfor vi overhovedet skal rejse. Jeg synes, det er utrolig vigtigt at tage børn med at rejse. Det er en kæmpe ting for mig, altså det er jo en kæmpe gave. Han ved det ikke endnu, men det er med i hele hans udvikling. Glæd dig til Campinghygge med Pixie her på DK4.